Hej YouTube, det er Anna, der sker, og i starten vil jeg gerne lige sige glædelig jul og godt nytår, og så vil vi gå i gang med part 3 af Aeoni, eller hvad den hedder. Og som I ser, så er vi nået til et scary sted, hvor vi lige skal lys her, er vi nået til. Hvis der er sådan en lenter ting. Her har jeg ikke været for. Kode. Vi skal finde en eller anden kode. Så fanden er der sådan noget vi kan tænde? Rimelig neden, der ikke er noget vi kan tænde. Hvad kan det så? A red key. Okay. Det var smart. Den er lukket, men lad os lige se hvad vi skal bruge den her røde nøgle til. Egentlig er noget på skab. Vi kan ikke rykke stolen. Sådan noget der. Det var dejligt. Okay, så en bog. Lige se hvad der er inde i den bog. Okay, hvad sidder der? Så løber han ud i skoven for tis. Det gør han ikke. Der kommer nogen på besøg. Eller i hvert fald han kommer tilbage. Og så maler de et sejt kort. Vi har fundet et bogmærke. Yeah! Hey, her var der en dør med nogle farver, kan jeg huske. Måske ikke. Det ved jeg ikke. Lad os tage. Der er noget, man kan skubbe på. Jo. Så tager vi lige Philips sæt, tror jeg. Ja. Og så tror jeg, vi skal... Ja. Hvad er det? Måske skal vi sætte bogmærket der. Det er jo papir. Så skal vi hacke os frem til koden. Smukt. Hvad skal vi så? Først røde, grønne, røde må der være en, og så grøn, der er to, og hvid, blå. Hey, det virkede! Nice. Fuck. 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 Jeg glemte at save. Så ikke noget lort. Næste gang save. Hvad er man med her? Se noget. Det skal man lige. Det var lige der faktisk. Og det kan. Jeg kan åbenbart ikke skubbe ting, når der ikke er lys. Boom! Skal vi bare tage den tidspunkt? Eller skal vi bare gøre den? Ja, det er bare nu. Så er vi der. Men det var der i mørke, så. Pis.
pis. Tror allerede vi faktisk... Nej, vi skal have Philipet, halløjse. Ja. Vi nørder, vi kan finde ud af at være elektriker. Og hackers. Det er sådan... Okay, godt. Så tager vi... Så skal vi tage... Jeg læste ikke bogen. Det her, jeg læste ikke. Da. Gik ud for tisse. Tilbage. Bang på. Og et bogmærke. Okay. Spær med bibler. Så er det 1, 2, 3, 7. 7 kom så. Skal vi huske det? Drum. Fuck. Yes, han er væk. Væk. Jeg tør ikke at gå ud. Hvad skal jeg gøre? Vi tjekker lige altid. Skal ikke man tage tæt op. Det ved vi aldrig. Og det var tilbage. Det her, den her hjørne ser sgu lidt underligt ud. Lad os se det. Lad os gå her. Åh, shit. Yay! Hun har brækket op på sin ankel eller sådan noget. Ja, okay. Super! Eller ikke super. Lad os lige se, fordi den der snakkeløse, de er rimelig lange, så kan jeg godt vide, jeg kender. Vi har fundet hvad, vi har fundet. Okay, hvad mener vi fundet? Okay, det vidste jeg så ikke. Jeg troede bare, at vi skulle syre det her. Hvad var det ikke? Hvad her? Seng. Der kan man ikke rykke. Billeder. Okay, vent lige, nu bliver jeg forvirret. Starter her. Rød, gul, blå. Stærkt. Okay, men jeg skal lige have noget aftensmad, så vi kommer tilbage lidt senere i Arani. Hej folkens, så er vi tilbage. Og lad os spille videre til der, hvor vi er nået til. Og vi nåede hertil med... Okay. Vi skal have det her rust af noget. Og så skulle vi lave det der med, det som jeg, nu skal jeg gøre det igen, men lave det der musik. Tryk på knappen. Og det er jo bare pænt nice. Og så var det rød. Gul. Blå. Rød. Gul. Rød. Oh yeah. Oh shit, jeg fik chok. Jeg havde det. Hvad var det egentlig, jeg fandt? LOL. Ja, okay. Ej, så bliver det til 0. Fedt.
Nej, måske kan vi komme ud. Yay! Der kommer ikke noget monster ned derfra, vel bare sådan... jeg må have en der Taroko, eller hvad nu. Løb! En lille dværg. Nej, det var ikke derinde. Det var helt... Kom med mig for helvede. Ja. Okay, join the party. Lol, kan jeg være hende? Jeg er en skolestudent, og hun er... Ja, okay. Prøv at se, hvordan jeg kommer. Det fede svin. Løb! Løb! Nej! Nej, jeg var reddet. Hvorfor kan jeg ikke? Okay, væk. Dit monster. Jeg tilgiver dig aldrig igen. Monster. Okay, klap den kan løbe. Not a bad idea. Not a bad idea. Er fucking stor. Backdoor key. Der er en bagdør. Hallo, der er en bagdør. Jeg ved ikke, om der er det. Vær sur. Jeg ikke lade mig sej. Hvad her? Okay, der er ikke noget. Lol. Turn up the light. Turn up the light. Hvad er der her? Tell it to me. Er der sådan... Hey, så er vi ude. Kan vi komme ud her? Nå, ikke lidt. Løbe ned her. Det vil ikke åbne. Ej, skide. Too dangerous. Ja, du løber fra monstre hele tiden. Jeg tror ikke, det er så farligt for dig alligevel. Fuck! Hvor klamt er det lige? Hvor klamt er det lige? Jeg har ikke... Grimt egentlig. Det er herhen. Jeg må jo undskylde for det. Vi sætter den lige på pause, så jeg kan nå at komme derover. Så folkens, så er vi her igen. Og så saver vi lige hurtigt.
Åh! Ah! Hey, jeg løber frem. Ah, klar. Cheatet. Ja, jeg fik dem. Stærk. Nå, det er bare sådan en save her igen. Det gør jeg altså. Oh, what's there? Nothing. Hey, okay. Jeg ved ikke, der var ikke noget herovre, det kan jeg huske. Jo. Nå, det var der ikke. Ja. Hey, vent lige, den stopper bare lige. Sikkert doch. Okay. Den kommer. Fuck, ja. Supermesterfarver. Nå, jeg fik stjerne. Nu kan vi have det. Okay, hvad er det noget underligt noget? Hey, den her, åben så. Nummer. Det var her. Chokker med næsen her. Ja. Ja, hvor er det smukt det der, hvor jeg kom til det her. Lad os se, hvad? Vi har kun spillet i 41 minutter på den her. Want open. That sucks. Ethan, light up. Skal vi så gøre vi sætter den i igen. Så please. Ja. Fuck noget. Jeg havde den. Seriøst. Fuck. Ulækker.
non-stop. Ræb. Så, hvordan? Så i fred. Så i fred. Så i fred. Så i fred. Trækker. Så må det. Non-stop. Music, party, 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 party. Det var det. Ej, smuk. Nu kommer ud med det her. Han er altså det, vi snød. Nå, men jeg tror, jeg vil stoppe her. Og hvis I gerne vil have det her spil, så tror jeg godt, at jeg kan vise, hvordan man kan få det. Og sådan. Men vi ses.